Det går godt på Fanø, og det går godt, fordi borgerne og byrådet vil noget med vores ø. Byrådet skaber rammerne, men det er, når borgerne engagerer sig og tager ansvar, at de mange muligheder blomstrer, og Fanø bliver et fantastisk sted at bo. Vi har sendt dronen en tur ud til byggegrundene mod nord. Med godt 2% vækst i befolkningen blev vi i 2016 nummer 1 blandt samtlige kommuner i landet. Bag resultatet ligger en lang og målrettet indsats, og flere helårsbeboere er ganske enkelt det vigtigste for udviklingen på Fanø. Flere børnefamilier er langtidssikring af det gode liv for os alle. Vi har også sendt dronen på plejehjemsbesøg. Vi er stolte af det tilbud, vores ældste medborgere får på Fanø Plejecenter. De ansatte i forening med de mange frivillige leverer høj kvalitet og stor tilfredshed til gavn for vores beboere og pårørende. Andelen af borgere på Fanø over 65 år er blandt de højeste i landet. En udfordring, ja, men sikke et bidrag, de leverer til fællesskabet. Rigtig mange lever det gode liv og har energi og overskud til frivilligt at bidrage i kulturlivet, foreninger og andet. For et Fanø i fortsat god udvikling anbefaler jeg, at du stemmer på Socialdemokratiet. Vores institutioner på Fanø er unikke, men de kan sagtens få det bedre. Vi skal sikre, at vores fagpersonale får stillet nødvendige ressourcer til rådighed, og vores børn og unge skal sikres hjælp, når behovet opstår. Jo hurtigere indsats for vores børn og unge, jo større er gevinsten for individet. Det samme gør sig gældende for vores ældre. De har så meget, vi andre kan lære af. Og derfor er det yderst vigtigt, at vi forændrer dem i vores hverdag. Omsorg og velfærd på Fanø, det må vi ikke give køb på. Jeg er også af den holdning, at jo flere forskellige dagpasningstilbud man har tilbud, jo større tilflytning vil man opnå. Man må ikke glemme, hvad børnehuset Bakskuld har haft af indflydelse på bosætning. Den skal vi blive ved med at kæmpe for. Kulturen og historien på Fanø skal vi værne om. Det er den, der er en medvirkende årsag til den store tilflytning og den store turismeindustri, vi har på Fanø. Vi er så heldige, at vi bor på en ø, hvor vores historie og kultur stadig er levende på Fanø. Den skal vi understøtte, og den skal vi udvikle. Stem på liste A. Socialdemokratiet på Fanø ønsker en samlet energiplan for hele Fanø. Et flertal i byrådet skulle gerne komme videre i det projekt, som studerende ved Aalborg Universitet har givet bud på. Målet er, at fjernvarme, varmepumpe og elforbrugere skal stilles bedre end nu. Vi skal i arbejdstøjet og kigge på løsninger andre steder i landet, der kan anvendes her også. Færgeriet er øens livsnerve til omverdenen. Socialdemokratiet på Fanø vil, via vores politiske netværk på Christiansborg og indflydelse i byrådet, arbejde på, at færgeriet leverer den service, der er behov for, og til billige priser. Socialdemokratiet ser gerne en lystbådhavn på Fanø.
Især udgiften til uddybning skal vi dog have fundet en alternativ og væsentlig billigere løsning på. Brugerne og forvaltningen er allerede godt i gang med at finde løsninger. Socialdemokratiet på Fanø vil deltage i og underbygge disse tiltag. Fanø er bedst, når vi alle arbejder sammen for at opnå vores mål. Stem på liste A. Skolen er vigtig for Fanø, men et højt karaktergennemsnit og elevtal er ikke alene den gode historie. Vi skal lægge os i scenen for at understøtte elever, hvis skolen ikke er så nem. Og vi skal styrke indsatsen mod mobning markant. Fanøs frivillige er guld værd, for mulighederne til at vælge lige den aktivitet, man gerne vil. Det skal kommunen huske. Derfor skal vi understøtte de frivillige initiativer, såvel som de etablerede foreninger på Fanø. De unge skal have det godt på Fanø. Som ungt byrådsmedlem vil jeg arbejde for, at alle unge bliver set og mødt, uanset udgangspunkt. Jeg håber derfor, at du vil stemme på mig, og liste af. Sammen om Fanø, siger vi i Socialdemokratiet, fordi udviklingen lykkes, når mange vil det sammen. Vi siger også, gør gode tider bedre. Det sagde Viggo Kampmann i 1962, og vi siger det også i 2017 her på Fanø. Det er fordi, det går godt, og vi skal videre i den gode retning, men også fordi meget kan forbedres, og fordi udviklingen aldrig holder pause. Siden kommunalreformen har Fanø været inde i en positiv udvikling, og ikke mindst i de sidste 4 år har vi klaret os rigtig godt. Og så lidt om valgkampen. Alle snakker udvikling, også vi i Socialdemokratiet, men det er resultaterne, der tæller. Vi har netværket og kontakterne til hele det politiske Danmark, og Fanø er en del af noget større. Det sikre valg er at stemme socialdemokratisk den 21. november. Sæt kryds ved liste A.